Det er utroligt, at der kan være så mange dyr inde i sådan en lille bog. Jeg skulle tro det eneste, der kunne være derinde, det var... Ja, hvad? Fladlus. Hvor fedt, du ikke kilder dig. Nej, nej. Det er meget frisk. Er det bedste på et trunde? Det er hvad der kommer her senere. Nå. Det har virkelig... Det er det Ida. Og hvad med det? Hvad med det? Nej, hvad med det? Det er meget vildt. Hun vil gerne holde dig i hånden, mig. Så hun vil gerne holde din hånd. Hun kan godt se, at du er lidt lille nu, selvom du er stor. Holder du i dig i hånden? Hva? Hej, hej. Skal vi sige ej, ej, Ida? Ej, ej. Nu siger hun ej, ej, mig. Der fik hun fat i dit øre. Hvad var dit øre? Og så har du set Idas øre? Hvor er Idas øre henne? Der er Idas Så var det øre. andet der. Har vi to? Det går ikke, når du svarer. Har hun også en lille næse? Det er Hvor Majs næse. Hvor Majs sut. Fars næse, der er... Hvor Majs sut. Og Ida har slet ikke nogen sut. Hvor Idas sut. Hvor er fars sut? Det er også Idas sut. Det er den her. Var det fars sut? Så kan jeg ikke Se mig, jeg kigger over, hvor der er Susanne. Nej. Kom. Hun kan ikke rigtig komme endnu, Maja. Hun kan ikke gå endnu. Vil du have en anden i sandkassen? Nej. Hun har rulle med. Hun har en fin lille hånd, hva'? Den er lidt vild, den hånd. Er den det? Jeg synes, det er så fantastisk med sådan nogle børn. Ja, det er mig, siger hun. Det var da ikke for stramt på hende. Og Henriette, vi købte og vi fik altid kartoffelsuppe, når det var Susannes tur til noget mad. Tror du tit det, Jacob? Nej. Nu har vi kun fået én gang. Det fik hun nok dengang, at hun skulle lave mad. Og mavemuskler. Ja. Så værsgo, det er højt. Spændende. Ikke spray pind. Far, han sidder derhen på en stol. Den er i hvert fald gennemlæst. Nu er den færdig. Jeg vil gennemlæse den. Færdig. Snip, snap, snude. Igen? Var den rigtig god? Okay. Vil du se den igen? Vil du også være med? Eller vil du ned? Så er det nemlig en ny. Ja, så den bliver... Der er en kande med op. Nej, den kan jeg tage. Nå, den gør jeg. Det kan du gøre. Det der sted. Ja. Og til næste år, der er 5, 6.
gøre en bedstefar noget. Til sommer, men så skal vi have badetøj på. Der kan. Jeg synes, det er en skam, Christian ikke, for det står vand at se i. Nej. Kuk. Hvad laver du? Hvad laver du? Den er vi så igennem. Så holder I helt op med at snakke. Ja, Hvad gør det? det er sådan en instinkt, vi har. Skal du have mere? Ja. Hold da op. Du var da sulten. Så kan ikke. Det kan man da bedre forstå, at du var sur. Tror du far, han kan finde lidt mere mælk derovre, ikke? Det er fyldt med havregryn. Skal lige mælk på, så smager det ikke så godt. Så er det for strenge at få ned gennem halsen. Er det en god smørmad i ferie, så må du sige, det holder gang i maden. Ja, man kan lige blande det lidt. Lidt koldt. Det er grødis i. Nu vi rører rundt i det, Rebecca. Ja.